Hej alle sammen og velkommen til den her video. Jeg ved ikke lige om I kan se, men i dag skal mig og Milan spille fodbold. Så det bliver godt. Jeg justerer lige lidt kamera. Den der. Milan, du skal lidt længere ind, hvis du skal se dig. Det kan de godt. Nå, vent nu. Så vil jeg se, om de kan se bolden. Sådan der, nu kan de se dig. Et 0 til Milan. Og så spiller vi overlægger. Og der har man 5 forsøg. Ja. Skills. Kom nu, Milan. Mens de stadig hæver. Ja, det er rigtigt. Og Milan var så dum og tog trøje af. Og vi ved ikke, om vi sætter musik på. Kom. Skills. Goal. Ja, okay. Jeg håber da, I kan se det. De kan godt se det. 3-2 til Milan. 2 mål mere, så vinder han. Skills. Det vil sige, hvis han scorer her nu, så er han næsten sikret. Ja, han er ikke sikret. Christian Søholms YouTube-kanal er skrald. Lad være med at sige, jeg har sagt, men nok er nok selv video. Ja. Jeg sagde bare lige, at de skulle huske subscribe og like og alt det her. Like og subscribe. Ja. Sådan, hjemme! Jeg sagde bare lige, at de skulle like og subscribe. Ja, det skal de godt. Sådan hjemme. Sådan hjemme, Chris. Milan, han er på en måde sikret nu. Hvis han scorer nu, så vinder han. Milan, hvis du scorer nu, så går du hen og trykker på den røde knap. Ja. Ja! Tryk på den røde knap. Scorer han! Tryk på den røde knap. Ja. Hvad? Så nu er det overlægger, og vinderen må give den anden en start fejlkort. Og man har 5 forsøg til at ramme flest gange overlæggeren, og jeg starter. Altså 1, 2, 3. Milan, lad være med at sige noget. Okay. Så mister du selv en. Okay.
Jeg hostede. Jeg henter. Kæft, den er dårlig. Hey, den her video, hvor den tager dislike. Hvis I synes Christian Sønderholm er god til fodbold, så skal I like den. Hvis I synes han er dårlig, så skal I dislike den. Jeg håber. Jeg tror, der er for mange dislikes. Tror I ikke? Men husk ikke at like og subscribe. Hvor mange gange skal vi have det? Nej, det ved jeg ikke, mor. Kom, så er det min tur. Det er lige sgu en bold op. Så er det min tur. Jeg skal ligge her. Like, hvis I synes, jeg er bedst. Jeg har stadig 4 chancer tilbage. Hørte du, hvad jeg sagde? Jeg siger bare, at I skal like og subscribe også på min kanal. Nå. I skal også like og subscribe på min. Den hedder Milan Ballesen. Der kommer en video ud i aften måske. Nej! Jeg skal selv hente den. Aber for folk nu er jeg mest elsker. Så er det min tur. Milan. Ja! At the base. Hvor skulle jeg mest? Lad være med det. Hvor blev søhåndjerne af? Han mistede den, da han var lille. Det var... Nej! Du satte på. Husk nu at like og subscribe på min kanal. Milan Ballesen. Og hvis I ikke har set mit hoved endnu, så er jeg... Held og lykke, Charlie. Nej, det tæller ikke. Jeg er en overlægger. Ja, så tæller det ikke. I'm the best for the rest. Ja, Og så, vi filmer. Milan, han skød lige for tæt på, så det tæller ikke. Ja, og der er fans i baggrunden til dagen. Milan! Skal ikke så tæt på. Okay. Kom så. Du henter selv, hvis du render. Hent den. Er klar for en stand? Ja. Spil mig nu for helvede. Ja. Det var ærgerligt, videoen ikke er slut endnu. Milan. Kaptajn. Milan, lad nu være. Kaptajn. Den var ikke Nelle. Jeg lavede lige en nælle på ham. Nej, han gjorde ikke. Så. Han skyder jeg. Sted med den overlægger af. Så tæt på! Hvor mange har vi skudt efterhånden? Det vil sige, det her er det sidste skud. Jeg håber, I vinder. Skriv det noget i beskrivelsen lige nu. Og husk at dislike alle Christian Sønderholms videoer. Det er fucking skræk. Jeg ved sgu ikke lige helt, om vi har styr på tallene. Vi siger bare, når vi har skudt den her skud i den sidste. Der er 2 tilbage, så det kan vi godt sige. Hvad? Der er 2 tilbage. Ja, du har 2 tilbage. Jeg har 1. Hent den.
Hold kæft. Yes! Ja, jeg vandt! Ja. Hold kæft. Ja, du får Milan en dab. Hvad er en dab? Det vil du sige. Nej, jeg vil ikke have en dab. Det går ikke ondt. Det var det, jeg sagde, man ikke måtte hårdt. Ja, det må være fint nok. Ja, det var sådan det. Nå, skal vi lave mere? Jeg vil hente bolden! Den kom først! Okay, vi tager også lige en højdesparkskonkurrence. Milan! Vi tager en højdesparkskonkurrence. Ja. Jeg starter. Vi er tilbage lige. Så, og nu ser I den første højde, og den yder af Christian. Og I skal skrive hashtag 1 eller 2. Jeg er 1, og han er 2 nede i kommentarfeltet. Hvem I synes, der skød højst. Milan. Og bedste fodbold. Ja, du skal kigge den sådan, at de ser, hvor højt den er. Klar? Ja. Så ser man score. Fuck, det var roligt. Husk at skrive hashtag 2. Det er nemlig mig. Så er det Milan. Igen. Nej. Den kommer ind over. Det er godt nok svært at filme, mens man sparker højder. Alt det, jeg har sagt i videoen, passer ikke. Intet af det. Intet af det. Kun like og subscribe. Ja. Hent den lige. Okay. Skyd ind over. Ja, det er så lige en selvhenter. Vi er tilbage lige om lidt. Så, det var alt for den her video. Jeg håber, I kunne lide den. Like og subscribe. Og husk, I ser mega godt ud. Vi ses. Hej hej.